Så er der op til inspektøren. Det er 9. gang i denne her uge. Nå, endelig kom du, hva'? Så vandt jeg alligevel 20 kroner. Jeg vidste jo, han ville komme mindst 9 gange. Fedt. Du er jo fucking sindssyg, mand. Jeg tror egentlig, jeg skal have fat i skolepsykologen, fordi jeg tror godt, han vil snakke lidt med dig. Ja, på den anden side se. Kunne vi, om det hjælper noget. Er du sådan lidt skizofren måske? Eller hvad? Og hvad er det, du har på? Et pigekors. Tænk dig op. Der er ikke noget at sige til, at du bliver mobbet, hva'? Oliver, lytter du? Ja. Kig dog på mig. Men tror du virkelig, der er nogen, der sidder og kigger ned på dig og holder øje med dig? Er det sådan noget, du siger? Hvad? Opfra, eller måske en nedefra, der holder øje med dig? Det kunne det sagtens være. Nej, ved du hvad, jeg tror, du skal til psykolog. Jeg tror faktisk, psykologen vil synes, at han kan lave et lille speciale på dig. Måske kan han blive professor på sådan en lille sag. Det kunne jeg godt forestille mig. Og det er jo ikke, fordi jeg ikke nyder at kritisere dig, vel? Men tror du ikke, det ville være bedre for både dig og for mig, hvis du flyttede skole? Altså, hvis der er nogen, der gider at have dig, tænker jeg lige. Nå, ved du hvad? Klokken er mange, jeg skal til et møde, så det må slutte her. Jeg har jo et møde, så må ikke du ved, hvor døren er efterhånden, hva'? Men smut nu, fordi vi ses jo nok. Men ikke også? Ses. Ja, hej. Altid troet på dig. Altid vidst, at du var der. Jeg har altid troet, at hvis jeg bare dit symbol, gik i kirke og bedte til dig, ville du være der for mig. Nu indser jeg, at jeg ikke havde ret. Nu hvor jeg allermest har brug for dig, svigter du. I sidste øjeblik havde jeg ikke andet valg end vrede og satans hår. Nu er alt vrede, alt er satan.